Så det kommer. Og det var en rigtig hurtig her med nummer i 3.37.4, som er fjerdeste tid til nu forholdninger. Og så har vi en ny bedste tid. Det er... Jamen, jeg går hen og forstyrrer dig lidt igen. Ja. Kan du fortælle mig, hvordan det var? Nu har du været i aktion for første gang her i Ballerup Super Arena. Hvordan er det at køre på noget, der næsten minder om hjemmebane? Ja, der var... Det var meget rart at køre her i Danmark, som du siger, også er hjemmebane. Og banen var dejlig varm. Desværre havde jeg bare, synes jeg, lidt trætte ben. Så det gik ikke helt, som jeg forventede, men stadigvæk er det en rimelig tid for mig. Jeg havde dog forventet at gøre det lidt bedre. Nu var du også med i World Cup'en sidste år. Kan du mærke forskel fra World Cup'en sidste år og så til i år, hvor det er verdensmesterskaber? Ja, det er helt sikkert uden sammenligning. Altså, verdensmesterskaberne er helt klart noget større. Meget større i forhold til en World Cup. Og verdens allerbedste ryttere er her, og de fleste er sikkert også topform lige nu. Så det er en stor begivenhed, og det kræver sikkert også en del meget mere organisatorisk fra den danske side at holde sådan et stævne. Jamen, du skal have tusind tak, og fortsat held og lykke her. Tak skal du have.